Wow. Hej alle sammen. Nu kommer vi i Kolding Storcenter med hvem det her er. Og så Alexander. Yeah! Og vi har også opgraderet kamera. Så nu kan det... Og mig. Og så jeg har opgraderet kamera. Og se mig. Så det kan komme ind meget mere. Hej, jeg hedder Medfi. Jeg er ny. Okay. Og hej. Vi kommer ikke til at se ham der så meget, men alligevel vi kommer i Kolding Storcenter. Ja. Og nu kommer vi til at komme i Leos Lejland. Ja, og du ligner lidt Megamind. Ja. Og nu ligner jeg ikke Megamind. Nu ligner jeg Megamind. Ja. Nu gør jeg ikke. Nu gør jeg. Yeah. Min kat. Jeg vil gerne op på Nej, jeg vil mig til mig. Jeg sidder her. Okay, jeg vil gerne på bremsen. Jeg vil gerne på bremsen. Men det her, det er min bremse. Det er min bremse. Nej. Se min bremse. Jeg stjal Musha og Kik. Jeg stjal Oreo. Whoop. Nej, det er ikke Oreo. Jo, det er. Nej, det er altså ikke. Jo, det er lidt grå og hvid. Og det er i hvert fald ikke en pige, vel? Kig på det her. Formel 1-bilen. Formel 1-bil. Bilen behandles. Så, transition til Leos Lejland. Så, vi er kommet til Leos. Hallo, vi kommer til Leos. Nu skal jeg ikke løbe endnu. Først skal vi lige vente. Det larmer. Hvor kom du fra? Tak. Sikke en god besked, du har. Alt er det der. Så er det, de fejrer 1 år. Så vi fik et eller andet guldmønt. Nej. Det er ikke der, det er ikke der, men vi holder den her. Har du glemt? Sommerfarve Crocs. Hvad er det til at sige? Tak. Det er ikke Leo. Hvordan i verden hænger du sådan der? Hvordan gør du det? Få en mønt i din mund. Hallo? Det spiser du. Hallo, vi skal bruge de der mønter på trampolin. Ja, vi skal bruge de der mønter på trampolin. Ja. Så. Hvor er pappa? Giv din sut til Leo. Okay, og så få en diplom. Bare. Det er glat gulv. Det er lige meget. Okay, hvad skal vi prøve først? Hvad skal vi prøve først? Nej, vi skal prøve den der rutsjebane. Ja, vi skal prøve det her. Okay. Vi tager en anden vej, det. Okay, vi venter på. Nej, det behøver ikke. Vi kommer tilbage. Hvem skriver? Hey, skal jeg prøve trampolin? Skal jeg prøve?
Men det er mig først, okay? Det er først. Ja. Okay. Så vil jeg bare sætte den i. Sæt Leos Lejland. Åh, vent, nej. Jo. Okay, jeg kan have den her. Næste. Ja. Nej, måske ikke. Nej, ja. Okay, lad os se, hvor god jeg er. Nej, jeg er her. Okay, kom. Der er doktorbrugsebøj. Det er så farligt. Der er vandfaldet. Hvis du har ikke set... Hvordan er det værd? Okay, er du klar? Hallo, prøv! Martin, kom! Ja, kom. Her! Okay. Hvad er den næste rutsjebane, som jeg tør ikke? Så nu skal vi... Hallo, du skal holde min telefon. Hold min... Nu! Du kan lige stå! Okay. Okay, er du klar? Du skal skyde på mig, okay? Du ramte ikke. Prøv at ramme lidt mere. Hej. Nej, jeg går væk. Skal vi ikke prøve den der ene, hvad nu det hedder? Ene slangen. Nå, jeg slangen. Den har jeg ikke tænkt på. Den er faktisk ret scary herovre. Der er en trampolin. Altså ret scary. Og det gør det. Ja, det skal vi bare prøve. Så kom herover. Så der. Endnu vildere. Ja. Hop på. Ja. Okay. Så skal vi først herover så. Okay. Ej, lige ned. Okay, jeg giver slip, så du holder den bare, og så prøver vi lige at se, om du kan holde på. Jeg kan ikke. Ja. Okay. Wow. Okay, er du klar? Nå. Hvordan er det værd? Ja. Og så skal jeg falde i den igen. Den er faktisk dum, den her. Ikke så hurtigt kører den. Ej, det er faktisk stemme. Altså, jeg husker, at det var langsommere, men det blev faktisk hurtigere. Jeg blev faktisk meget hurtigere. Jeg vil gerne købe. Okay. Hey, skal jeg prøve det ligge på maven? Eller køre baglæns? Skal jeg prøve at køre baglæns, ligesom de siger? Nej, det må man ikke. Okay, bare. Hvordan drejede du? Jeg ved ikke, hvordan jeg drejer det herovre. Men jeg skal ligge sådan her. Okay.
Okay. Jeg synes, det der det er faktisk en rigtig god og dum idé til at gøre. Ja. Okay, vis kamera, hvordan det ligner, når du rutscher på maven. Okay, nu. Kamera, det er ret farligt. Det er ret farligt. Og så, Ja. nu prøver vi bare den der vandfald. Baglæns. Nu, vandfald, så. Nu, kom. Ja, ha. Okay, kom. Kom. Jeg skal få den for mig. Det skulle jeg ikke have lavet. Det skal Er du klar? 3, 2, 1. Tryk på knappen. Du vandt! Den der ting er den værste i verden. Jeg gik ligesom sidelæns. Jeg rutscher lige og Okay, den tager jeg. Vi rejser ikke. Jeg tager den her. Okay, jeg siger. Ej, ikke nu. Jeg fik stød. Oreos. Ja, virkelig. Jeg gider så meget ikke afsted. Far, jeg tager giraffen. Det var faktisk lidt tæt på os. Lidt. Den ene. Nå ja, det er den der. Skal jeg prøve den? Skal jeg bruge det glas? Jeg er bange for, at den går i stykker, den der glas. Nej, jeg tager den her. Den. Woohoo! What? Stadig vildt. Ind med tæerne og hold armene ind til kroppen, når du rutscher. Okay. Vi skal se, hvor hurtigt den er nu. Det er ikke den der vej op. Jo, jeg tror, det er den der vej op. Jeg kan godt komme den der vej op, hvis vi lige gør det. Ej, hvis nu vi falder ned. Ja, okay, jeg kommer ikke. Det er næsten umuligt. Okay, vi skal se, hvem der er hurtigere til at komme op. Jo, bare prøv at falde. Ja, så. Hvis du gider ikke, så... du faktisk nåede det. Okay, Alex, du venter der, indtil jeg siger klar ind i røren, okay? Kan du rutsche ikke nu? Nu! Hey, vi skal lege, som om du arbejder her. Hej, hvad vil du have? Jeg vil gerne have en cheeseburger, tak. En cheeseburger, det bliver faktisk... Og jeg vil have kage. En kage, okay, bestilt. Og så den bestilt. Og så, det bliver faktisk 100 kroner. Jeg har 100 Er det så billigt der? Ja, Jeg mener, så dyrt. så der. Okay. Giv mig den. Bum. Nu. Her. Tada. En kage. Hallo, I har ikke nogen burger, hvad er det galt med jer? Okay, så kan jeg bare, så kan de her to, så det her burgeren.
igen. Vi skal prøve den her igen. Den her dårlige en. Ja. Lad os se, hvor hurtigt jeg rutscher ned. Jeg vil gerne prøve den her. Den værste rutsjebane i hele Legoland Island. Okay, lad os se, om vi kan komme derop. Men drop lidt sokkerne. Okay, jeg rutscher ned. Og så mange gange, som vi kan, indtil vi kommer derop. Oh my god, jeg faktisk kom herop. Okay. Kom så. Hvor den der var, ja. Ja, så snart der. Ja. Ja. Hvordan? Ja, så træd endnu mere, imens du hænger på den. Ja, jeg fik det. Alex er syg. Okay. Det er den eneste, okay? Что, уже одну посеяла? Kom så. Til venstre. Det er din tur nu. Det er work. Subscribe og skriv i kommentarfeltet, hvad vi skal næste gang. Vi ses!